At jonglere med en bold fremmer boldfornemmelsen. Jo bedre man er til at jonglere, jo hurtigere og mere sikker er man til at få kontrol med bolden. Til bronze har du helt frit spillerum inden for straffesparksfeltet. Du skal have 30 løft, 30 berøringer, men husk, 2 eller flere ens på stribe tæller kun for 1. Bolden skal løftes fra jorden med foden. Du må benytte alle dele af kroppen, undtagen arme og hænder. Der regnes med 1 løft for hver berøring af en ny kropsdel. Hvis du laver f.eks. 2, 3 eller 4 jongleringer i træk på højre fod, tæller det kun for 1. Hvis du gør det som Michael her, spiller den mellem højre og venstre fod, så tæller det 1 per gang. Løfter du den fra foden op til låret, ned på foden igen,